En januarmorgen i 2019 står jeg i mit køkken. Pludselig skyller en intens følelse af lykke ind over mig. Hvor kom den fra? Så husker jeg min drøm. Jeg bliver nysgerrig på, hvorfor jeg drømmer om en hval, og begynder at stille spørgsmål. Hvorfor danser den foran mig? Svarene kommer hurtigt. Det er fordi, den hører musik. Hvor kommer musikken fra? Spørger jeg. Den kommer fra bunden af havet. Hvordan kan der komme musik fra havet? Jeg fortsætter med at spørge og skriver det hele ned. Der er så mange ting fra min drøm, der er sket i virkeligheden. Ting, jeg ikke vidste noget om. Jeg er opsat på, at hvalen vil mig noget, og jeg må finde ud af, hvor den dansede. Jeg går langs kysten i timevis og venter på et halleluja-øjeblik, men det kommer ikke. Jeg tager til Horn. Der er det heller ikke. Jeg må lede videre online. En dag, mange år senere, får jeg gåsehud, da jeg ser et billede fra Volendam. Det er her, udbryder jeg. Da jeg i 2024 modtager et arbejdslegat fra Statens Kunstfond, er der ingen tvivl. Jeg skal til Volendam og se, hvor min hval dansede. Og her sidder jeg nu med byens allerbedste udsigt i en bygning, hvor kunstnere valfartede til i 1800-tallet og skriver og tegner en bog om en hval, der dansede foran mig i en drøm.